Hey! Har du presset, Thomas? Jamen, det er penge værd, det der. Det er helt sikkert. Nej, man må vel ikke skyde hinanden, mens man løber. Jeg har nogen her ellers. Er det på arbejde, det her, eller? Ja, mig? Det er udstyret, eller? Ja, ja. Nej, det er da Der er ikke så meget, der glemmer. det der. Au, jeg gjorde det. Au, jeg gjorde det. Kunne man ikke bare høre smerten? Det kunne man godt. Er vi over det? Hvor er Silas? Er de ved? Hold on. Nej. Ej, var det på hænderne, eller hvad? Ej, prøv at se der. Der. Hallo far? Ja. Jeg troede du sagde, at indtil man kom herhen, så var man indspillet. Det var man også. Men Ej, prøv at se armhulen der. Når man sidder her. Nej. Det lyder bare som om, du synes, jeg gjorde noget, jeg ikke må. Nej, selvfølgelig ikke. Du har en der. Du skal lige have det. Jeg tror, den her, den føles også. Ja. Hvad har du, Silas? Har du noget, du skal? Det har du ikke. Ej, Thomas. Den nede på låret. Prøv lige at se. Det bløder helt vildt. Nej, jeg gjorde det. Jeg spillede lige. Nu spillede en reball på underbukser, mand. Jeg fik heller ikke noget. Det der. Det skulle være den her en reball. Ja, de er. Ej, man kunne bare høre, det var skidt. Smækker jo også. Nå. Nu har vi noget. Nu må I andre i kamp.